jeg står her med Tinder og swiper lidt frem og tilbage, men jeg er jo i et fast forhold, så gælder det for utroskab? Eller er det først utroskab, hvis jeg går ud og hopper i kanen med en anden? Og hvad handler det overhovedet om med utroskab og monogami, når man snakker om kærlighed og mennesker? Faktisk er det sådan, siger forskningen, at vi både er monogamt og promiskuøst indstillet fra naturens hånd. Så hvordan navigerer vi i det her krydsfelt? Det har jeg skrevet en masse mere om i bogen Størst af alt om kærlighedens natur.